Mine damer og herrer, mit navn er Kom Kane, og velkommen til Motortown, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så motortastisk, som en er for min. Den er rest, min bus, min til bussen. Vi spiller et helt nyt spil. Det her er en demo, men hvis det er noget, I godt kunne tænke blive til en serie, så vis det ved at trykke på like knap nedenunder, fordi det kan være, at spillet snart kommer ud. Og hvis jeg er heldig, og I godt vil se mere, så kan vi jo skrive til dem, der har lavet det, og spørge dem, om ikke godt Kom Kane kan få engine is overheated. What the consider upgrading radiator. Okay, så bilen så virker i støt. Som I nok kan se, så det her spil, det handler om at køre. Vi har den her mega fede, det ligner Ford Mustang. Den hedder en Stinger. Og vores første mission er, at vi skal aflevere et styks vagabund, der står og tomler. Han sidder om bag, han har en fest. Han hygger sig, han synes det er super fedt. Øj, skal nok ikke køre ind i den der. Skal nok ikke køre ind i den der. Men han glæder sig bare til at komme frem. Og her der er det vigtigt. Oj. Den har tre modes, den her bil. Den har drift. Forestiller mig ikke er særlig effektiv til andet end at drifte. Så har den comfort mode. Det er også kaldet bedstemor-moden, hvor den kun har tre gear åbenbart, og ikke kan køre særligt. Og så har den sport. I kan høre det allerede nu. Sport is the way to go. Lige nu følger jeg bare GPS'en, og det betyder, at vi skal til venstre. Jeg ved ikke, hvor jeg drejer hen. Så lige nu trykker jeg bare på alle mulige knapper. Vi er på vej, og senere så kan vi opgradere bilen. Vi kan få federe biler. Vi kan få forskellige jobs som taxichauffør. Vi kan levere pakker. Jeg tror endda også, vi kan blive policeman og lave biljagt og sådan noget. Prøv at se de der træer. Wow. Jeg ved ikke, om vi kan køre sådan en der også. Det er lidt lignende. Jeg vil have en fed bil. Det her er en fed bil. Så jeg føler lidt, at... en flot bil. Jeg føler lidt, ham her, han gerne vil hen til hospitalet. Og har brugt mig til gratis at komme på hospitalet, når han kunne bestille en taxi. Det var så lidt. Han kunne bestille en ambulance, ikke også? Thanks for the ride, så fik vi 100 experience. Hvad så nu? Har vi så... Så, altså, jeg er med på, så kan jeg sikkert... Øjeblik. Så kan jeg sikkert køre ham her et nyt sted hen. Det gider jeg da ikke. Kan jeg få et job som ambulancefører? Ved du nu? Det er også open world survival, så vi skal også kæmpe mod zombies. Der er ikke nogen zombies, slap af. Spawn ambulance. Ja, det tror jeg nok. Required level styrthjelm 2. Er jeg overhovedet level styrthjelm noget? Ved du, hvad der sker, når man står og tomler? Med ryggen til. Så, okay, det er åbenbart spøgelse. Fint nok. Så nu skal vi hente en ny bil. Jeg er ikke meget for at skræmme den her bil. Der gør en Porsche! What the crap, man? Og så kører der folkevognsrobot der. Den er mindre fed. Lad os lige vise den, hvem der er boss. Sådan. You have damaged vehicle parts. Den ser da fint ud. Okay, så man kan ikke bare køre ind i ting, eller hvad? Det er det spillet, prøver at fortælle mig nu. Hvis vi bare kører ind i ting, så går i stykker, eller? Okay, det var jeg ikke klar over. Først parkerer vi her. Fordi hvis vi parkerer den her... Jeg ved det ikke. Spillet vil gerne have, at vi parkerer her. Hvad? Jeg gør ikke noget. Så bliver det lige pludselig til en Tesla, eller hvad? Hvad gør den lige nu? Oh yeah. Fine warehouse, pick up the cargo. Yes, sir. Så lige herover, der skal vi samle noget cargo op. Prøv at se de physics. Prøv at se lyset. Det her, det bliver et genialt spil. Hello, I need packaging. Yes. Hvordan får jeg så? Pick up delivery. Okay, hvad kan... Så kan jeg vælge, hvad vi har, eller? Overseas Import Company, det er den, der koster... Okay, vi kan kun vælge dem her, eller? Så skal vi have den, der giver mest af de her tre. Det er så den her, ikke også? Gangjung Warehouse. Der skal vi rejse 2,5 km. Deliver cargo destination. Så har jeg cargo nu, eller? Der er en ting, jeg lige tror, vi skal gøre her, inden vi gør noget som helst, ikke også? Jeg har den her. You're holding cargo strap. You can fasten cargo with this. Jeg vil gerne fasten det her. Kan jeg gøre det? This is not a cargo. Hvad er det så? Okay, jeg føler, at den sidder fast nu. Vi har også en lommelygte, så jeg går ud fra, at vi kan bruge den til at begå indbrud og sådan noget. I don't know. Lad os komme afsted. Hvor langt skal vi køre her? 5,8 km. Okay, så er vi ligesom i gang, eller? Så er vi ligesom i gang. Den her føler jeg ikke kører lige så hurtigt. Den har sport mode. There we go, man. Okay, der føler jeg lidt, at I skal holde tilbage fra mig. Er der en ambulance, der er ved at blive stoppet af en politibil? Jeg er nødt til at se, hvad der sker lige nu. Det er ikke mig den efter, vel? Hvad laver du? Det er mig den efter! Jeg fik en bøde på 100 for at køre for stærkt. Det vidste jeg ikke, man kunne. Og nu kører jeg ind i mos. Hvad sker der for en tosse, mand? Okay, så jeg er seriøst nødt til at køre efter hastighedsbegrænsningerne. Det kan jeg love dig for, at jeg ikke gider. Jeg må kun køre 60 her. Jeg skal aflevere cargo. Hvordan skal jeg nogensinde komme frem, hvis jeg kun må køre 60? Okay, næste gang vi ser en politibil, så kører vi eddermame fra den. Det kan jeg godt love herfor. Du holder lige tilbage, det kunne være fedt. I øvrigt, der er mange jobs at få i det her spil. Vi er ret sikre på, at vi også kan blive politibetjent senere. Så få vores egen police car. Oj. Så kører vi lige. Hvor meget? Vi må køre 110 her og slappe af. Han ligner en, der efter mig. Er du efter mig? Han ligner en, der efter mig. Hvad har jeg gjort ham? Top speed. Jeg kører engang for hurtigt. Han er efter os. Han er efter os, ham der. Jeg har 0 penge endnu. Jeg har 0 penge endnu. Okay, vi kører til højre her. Politimanden finder os aldrig. Han aner ikke, hvad for mig vi har kørt.
Bortset fra, der er skridmærker, alt muligt over det hele. Jeg tror, vi har mistet ham. Alt er fint. Der er sådan en politiskilt op i venstre hjørne. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Men lige nok på vej nedad, tror jeg. Men hvad sker der, når den kommer ned? Og var den oppe før? I don't even know, man. Okay, det kan være, at når den kommer ned, den der politiskilt op, så betyder det, at der spawner en politibil. Den kommer ned nu i hvert fald. Lad os lige se. Dukker der en politibil op efter... er vi ikke eftersøgt mere? Vi er ikke eftersøgt mere! Det er ligesom i GTA! Der er politistationen lige der. Der er politistationen lige... Jeg overhælder lige ham her. Det kan jeg eddermame ikke vente på det der. Den politistationen er lige derinde. Hvordan vil vi politi... Ja, det er vi simpelthen nødt til at finde ud af. Okay, først skal vi aflevere den her. Unload. Unload. Very nice. Så kan vi samle en ny op. Det gider simpelthen ikke. Kan jeg blive politimand? Jeg vil også være politimand. Se, jeg har taget fint tøj på alt muligt. Det kan vi da godt. Spawn police vehicle. Police interceptor 1. Der skal vi være styrthjælp level 2. Hvordan bliver jeg styrthjælp level 2? Okay, men kan jeg få min stinger tilbage her? Own vehicles. Som... Hvor er min stinger henne? Okay, næste skridt er at finde ud af, om det her er ligesom GTA. Kan jeg få en mega fed bil ved at gå op til dem og spørge pænt? Som for eksempel denne her bil. Kan jeg få den her bil? Hvis jeg nu spørger pænt. X-Drive. Request level kørt. Dammit! Okay, så vi skal have flere levels, før vi kan noget. Men altså, hvordan får vi levels? Jeg føler ikke engang, at jeg har fået nogen penge. Der står deliver cargo, men jeg har ikke nogen cargo med. Jeg har ikke delivered den altså. Okay, jeg har taget i stedet for taget på mig, at vi skal levere grøntsager til alt det med. De har bestilt en masse grøntsager, og vi leverer grøntsager om natten. Ikke? Så det er det, vi gør nu. Nu kører vi her, og så leverer vi de her grøntsager midt om natten. Og så laver vi kassen på det, og imellem står solen op. Og så forhåbentlig finder ud af, hvordan vi kan blive styrthjælp level 2. Hvad er alt det der? Er det andre steder, vi kan samle varer? Okay. Okay, nu skal vi lige aflevere alt det her gøjt. Så lige nu har vi en rute, vi kører. Først kører vi lige ud her, fordi det gør... Oj. Vi er nødt til... Okay. Comfort mode. Comfort mode driving. New trophy taxi. Find trophy taxi and drive it. Oh, new quest. Ja, tak. You can get driving experience by driving. Okay. Okay, vi driver level 2 nu. Jeg sidder fast. Så nu kan vi finde en anden taxa. Og vi... Er den der? Jeg ved ikke, om den skal... Vi burde lige gøre det her færdigt. Vi var i gang med måske. God damn it, man. Der er så meget. Okay, vi er klar til at aflevere vores sidste. Jeg er ikke spændt dem her fast, som I kan se, så glider lidt smule rundt. Han har gjort det nu. Næste skridt er, at vi skal drive trophy taxi. Alright, så nu skal vi køre taxa. Jeg vil hellere køre den der, mand. Undskyld mig, det her det er faktisk et røveri. Må jeg få den? Level 2! Okay, det røveri aflyst, mand. Pick up new taxi passenger. I'm gonna. Jeg ved ikke, om det er dig. Jeg ved bare, at zonen er ved at stoppe nu. Nu kører vi vores lille lader taxa. Den er meget fed, den her. Vi skal samle en af dem her op. Okay, jeg må selv om, hvem er der? Kan jeg samle begge op? Jeg skal nok ikke komme over. Det koster to... Han betaler 2.000! Og han er mega travlt. Okay, der er en tid, der tæller ned. 2 minutter og 16. Jeg kører. Vi skal den her vej. Vi skal have den i sport. Sådan. Hvis der kommer nogen strisser efter os, så vi er nødt til bare at køre. Vi er simpelthen så travlt. Okay, det er ikke en god idé at drift sådan, kapkin. Let's go. Jeg er ikke sikker på, at vi når det. Vi har kun 1 minut og 30 sekunder. Jeg ved ikke, om det er en fordel, det her. Jeg føler, det er lidt af en fordel. Men kun hvis vi kommer op her, ellers er det ikke en fordel. Okay, det var en fordel. Føler ikke, det er en fordel her! Okay, sådan. Så giver vi den bare gas. Nu giver den bare gas. Vi har 1 minut og 10 sekunder. Vi er kun lige præcis halvvejs. Vi har 40 sekunder, og der er stadig 1,8 km. Om de så havde en Lamborghini, så er der ikke nogen, der kan nå det. Man. Det kan også være, at hvis selvom man ikke når det, så får man bare strafpoint. Så vi får stadig noget. Lad os satse på det. For vi har kun 22 sekunder, og der er 1,6 km. Det er en dårlig idé, medmindre vi lige kan snige ind her. Du kan lige snige den der, kom igen. Det er søst. Jeg er ikke sikker på, at det er hurtigere at køre gennem græsset. Det er jeg bare ikke, altså. Okay, tiden er gået nu. Der er 1,... Er du okay deromme bag? Jeg gør eddermame, hvad jeg kan. Der er 600 meter deroppe. Vi er der næsten. Du skal bare slappe af. Jeg føler stadig, at jeg skal have alle mine penge. Og jeg føler lidt, at medmindre man havde haft en taxa-helikopter, så kunne det her ikke have lavet sig gøre. Det er umuligt at nå det her på 2 minutter. Det kan jeg slet ikke se, hvordan det kunne lade sig gøre. I hvert fald ikke mig. Han er frem. Hvad skal du overhovedet her? Hvad havde du så travlt med at komme op til den der tankstation for? Det er engang tankstation. Det er en udkigspost. Vi kom for sent, men det gjorde umiddelbart ikke noget. Ham, der ejer bilen, fik 600. Så hvis vi har vores egen bil at køre i, så tjener vi væsentligt mere. Alright, jeg ser det. Hvad havde du så travlt med? Hvad er der så fedt herop? Skal du lave shady business? Kommer der nogen, og så skal der nogen skal møde her? Ja, jeg ser det. Okay, kan vi få noget delivery med tilbage her? Jeg føler lidt, at det har vi brug for, hvis vi skal tjene penge her. Nope, det kan vi ikke. Der er intet af det, der kan være der. Og det er jo fint. Hvorfor er du så travlt, mand? Der sker jo ingenting her. Okay, det ser ud som om, vi kan tage en hitchhiker med på vej ned ad bjerget. Men du kan ikke tomle med en taxa. Det ved du godt, ikke? Det kommer til at koste dig monetos. Det er vi enige om, ikke også? Kan du give mig et lift? Hvor skal du hen? Vi er der. Mit bil er... Skal du derned?
Skal du hele vejen derned? Ja, nu giver vi ham lige lidt. Please sig, at betaler. Please sig, at det er sådan en bonus ting, som bare betaler kassen. Jeg finder en hurtigere vej ned selv. This is it. Here we go. Perfect. You can call roadside service. Undskyld mig. Roadside service. Det koster 1000. Beklager. Du må få dit eget lift. You can teleport to your house. Det kan jeg love for, at vi skal teleport til. Koster 100. Okay, det er billigt. Det er billigt. Det er her, vi bor. Hey, Carsten. Hvad så? How I get driving experience. Okay, så hvis vi kører med en, der tomler, så får man bonus experience. I see. Men det er tid nu til et rigtigt job. Jeg kan ikke køre det der nu, vel? Interaction. Seat. Jeg tror ikke, jeg kan køre dem her nu, vel? Umiddelbart ikke, men jeg kan køre den her. Jeg kan køre den her. Det er også en lille fladpandet lille bil her. Den er fint, ikke? Og så... Øj! Okay, den er lige drift mode. Lad os se, hvad der er der fede ting, vi kan køre med her. Jeg vil gerne køre med indgangstoiletter. Kan vi det? Vi skal bare have max nu. Vi skal bare have max. Så nu kan der ikke være mere på bilen. Det vil sige, vi skal... Jeg tror, det er en god idé at spænde det fast, tror jeg ikke? Perfekt! Okay, så går ud fra, at GPS'en sætter sådan en tur, der passer bedst til vores rute endnu. Så nu følger vi bare GPS'en, og så ser vi, hvor vi skal. Jeg burde have taget den her taxa der. Den er jo lige der, mand. Åh, du kan ikke bare ikke have ubetinget vedblik, mand. Og sindssyg! Min appelsiner kunne være faldet af. Jesus Christ, man. Skal du ikke have et lift? Could you give me a ride? Ja, det kan jeg da godt. Det kan jeg da godt. Værsgo, så er der lift. Så lift, mand. Vi kan ikke få mere experience, end det vi får lige nu. Vi har max, ikke også? Der er appelsiner, der er fladskærm TV'er, og der er en hitchhiker med. Det er max. Vi kan ikke have mere. Det er så perfekt. Der er en bank. Kan vi lave bankrøveri? Lad os lige kigge her. Hvor er vi henne? Vi er på vej derned, og vi skal herned med al vores stof. Jeg tror stadig, GPS'en viser os den rigtige vej. Men jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Øj! Han kørte sindssygt, ham der. Så I det? Nej. Nu er tur på mig. Hvad gjorde jeg? Hvad har jeg gjort helt præcist? Vi kører, men nu har vi fået eftersøgt ikonet igen. Vi er eftersøgt igen. Så det er jo bare fantastisk, altså. Tror ikke, vi kan tage den ud over her? Det virker som det er oplagt at gøre. Det er jo ikke min bil. Jeg kan da være ligeglad. Sådan her er de ikke vant til at få leveret varer. Lad os bare se det sådan. Men det er perfekt kørt. Han er fremme nu. Så skal vi bare finde ud af, hvor vi afleverer henne. Det er lige her. Oi. Kan jeg køre den her? Føler lidt, den her er sådan en, jeg burde kunne køre, men ikke kan køre. Det havde ellers været sejt. Så afleverer vi. Sådan, han har gjort det. Og så skal vi videre. Eddermame godt kørt det der. Godt, det er min bil. Kan jeg vide, om jeg skal betale for skaderne på den? Nej, det kunne man godt forestille sig, ikke også? Den eneste måde at komme udenom busser er ved at sætte hastighedsrekord i sin lille varebil her. Han snittede mig lige. Det er fint. Jeg bruger en styrke til min fordel. Sådan der. Det sidste, vi skal møde nu, er en Det er fint. Der er ikke noget problem. Det sidste, vi skal møde nu, er en MC-betjent. Der er sådan et engine is overheated. Consider upgrade radio. God damn it. Det er da ikke godt for mine appelsiner, altså. Ja, goddag. Er der nogen her, der har bestilt friske appelsiners? De kommer nu med udsigt til... med udsigt til vandet. Og hvad er det? Kan man købe biler her? Nå, det var ikke appelsinerne. Prøv at se, man kan købe en bil 40.000 for et folkevognsrugbrød. Så hvis man vil købe biler, så skal man finde dem rundt omkring på mappet, eller? Man kan også lege den. Ikke fordi jeg vil lege et folkevognsrugbrød. Og jeg vil heller ikke samle det op. Jeg har allerede en hitchhiker, ikke også? Jeg har allerede en, så du må lige flytte dig. Så det gælder om at finde ud af, hvor Lamborghini'en er. Og så finde ud af, hvordan man får penge nok til den. Der har vi igen Lunds lange arm. Vi kører marginal for stærkt her. Han så mig ikke. Han er ligeglad. 1-0 til Comkeen Gaming. Pas på! Godt, det kan komme og gætte om det her, mand. Og sindssygt, så havde vi haft bonus nu. Vi skulle aflevere noget dernede. God damn it. Så er appelsiners. Der er en, der bare kører sindssygt der. Næsten lige så sindssygt som mig. Hvor er politiet, når man har brug for dem? Very nice. Og mangler vi kun at aflevere vores hitchhiker, som fik et gratis lift. Og så kunne godt tænke mig at fange ham deroppe, der kører helt sindssygt. Vi kan gøre en god tjeneste at fange ham og aflevere ham til politiet. Så må der blive politimand. Må der blive forfremmet, mand. Han er lige der. Stå lidt til siden, det er politiet. Okay, lad os lige meget. Vi skal aflevere ham her, så tjener vi kassen. Thank you very much. Det var okay, vi tjener ikke penge på hitchhikers, men vi får bonus experience. Hvordan kan jeg se, hvor meget experience jeg har? Skubber du lige min bil? Jeg kan simpelthen få lov til at køre en lille bus også. Folkevognsrobot er en bus. Så kører vi natbus. Det kan da kun gå genialt godt. Okay, jeg har fundet en eller anden ghost mode, vi kan køre i her. Det her er også meget fedt. Så kan man se vejen foran sig.
Jeg føler det. Oj, jeg føler det nemmere at styre sådan her. Det var bare så. Jeg føler det nemmere at styre sådan her. Jeg har ikke fået nogen passagerer endnu, men det er nok godt det samme, fordi det nok ikke været særlig behageligt for dem. Hvis jeg samler en hitchhiker op i min bus, betaler han så busbillet, tror jeg. Det har jeg på fornemmelsen, han ikke gør. Hvor skal jeg hen? Der er to steder nu. Jeg ved ikke, hvad for det der er den vej, jeg skal. Okay, ingen af dem er umiddelbart den her vej, så det er jo perfekt, jeg tog den her vej. Nu tager vi den her vej i stedet for. Det er federe. Jeg er bus. Han pil gik i stykker. Det er fint, min har det fint. Så er det okay. Kan jeg stoppe og samle dem derop? Er nogen skal med min bus? Jeg føler lidt, at eftersom jeg ikke har haft nogen med min bus overhovedet, så har det hele været lidt spild. Er nogen skal med? Føler de er ligeglade. Okay, de skal ikke. De er ligeglade. Jeg er ligeglad. Det er en bus, der er på sted. Velkommen til. Hvad så? Hallo. Hallo selv. Vi har en bus. Bussen kører nu. Okay, der er flere stoppesteder i byen. Jeg føler, at sådan en lille by som den der, der kunne man godt nøjes med et stoppested. Hvad sker der? Hvis der er nogen, der skulle for det ene stoppested herovre, så er de eddermame for dovne. Velkommen til. Hallo. Vi kører igen. Vi skal videre. Vi skal ikke kæmpe. Vi skal videre, mand. Så er der endnu et nattestoppested midt ude i ingenting her, hvor der venter folk på bussen af en eller anden uansagelig årsag. Hallo. Okay, så får vi experience og stop og alt muligt. Verdice, jeg tror, det er ret fornuftigt at køre bus, faktisk talt. Og velkommen til racerbanestoppet. Hvad er det? Racerbanestoppet. Vi laver lige et pitstop herinde. Jeg skal lige tjekke. Jeg skal lige se noget. Fordi, kan I huske dengang, vi snakker om, at for at blive politibetjent, så skulle man level 2, være level 2 styrthjelm. Hvad kan vi herinde? Olle Speedway. Hvad kan vi herinde? Hvis jeg kan bare køre mit bus, får jeg så racerbils level? Vi får noget i hvert fald. Lad os lige prøve at køre en runde. Vi prøver lige at køre en runde. Jeg vil have racerbils level. Ja. Der er nogen, der får mere, de har betalt for i den her busbillet i hvert fald. Hvad siger til det? Er det fedt lige at være med far på tur her, hva'? Snak kigge, hvor jeg kører. Hva'? Hvad siger til det, hva'? Oi. Sådan der. Har vi så kørt en runde nu, eller? Var det en runde? Det var en runde! Okay. Har vi tjent... Vi har fået racerbils experience 10%. Racer... Okay, så det skal vi bare gøre 200 gange. Hvis vi gør det 200 gange, så vi kører politibilen. Okay. Jeg ved godt, I har betalt busbilletter og alt muligt, men jeg slutter den her video her, så hvis I må gå hjem herfra. Men like den her video, hvis I godt kunne tænke jer at se endnu mere Motor Madness. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Motor Town. Så like video.